God aften. Og hjertelig velkommen til Frivillighedens Dag. Velkommen i Rådhusets smukke festsal. Det er det helt rigtige sted at holde en fest, som vi skal i dag. Mit navn er Frank Varm, og jeg er konferencier her i aften. Jeg har glædet mig helt utroligt til at stå her i aften. Det handler om, at af alle mennesker i verden, så er I nok dem, jeg allerhelst vil optræde for. I de frivillige. Det er selvfølgelig spændende. Hvad er det, vi kan vinde i aften? Udover æren. Det er sådan en her. Jeg har altid selv været mere til kontanter end skulpturer, men jeg synes faktisk, den her er flot. Men hvis I ikke kan lide den, så... Og det er noget, jeg snakket med kommunen her i dag, og der har jeg en lille hilsen for dem. Hvis I ikke kan lide den, jamen, så kan I bare tage en eller anden ting, I kan finde. Når I går... Nej, det er alt for besværligt. Ved hvad, I får en nøgle alle sammen, så kan I låse ind i weekenden og sådan rigtig kigge. Vi skal til aftens første pris i kategorien Årets Partnerskab. Der bliver i øjeblikket skabt rigtig mange spændende nye partnerskaber mellem private virksomheder og frivillige organisationer. De nominerede er... Fremtidsværkstedet, KMD og Lektier Online, Fødevarebanken og Nemlig.com, Settlementet og Louis Nielsen. Vinderen i kategorien Årets Partnerskab er KMD og Lektier Online. Tak for de mange stemmer, som vi åbenbart har fået. Det er jo ikke prisen i sig selv, der er det vigtige. Tak. Vi skal til næste kategori. Vi skal finde vinderen. Og det er årets innovative projekt. Det, der er rigtig dejligt her, det er at se på nogle projekter, hvor folk de bliver motiveret af bare at gøre nogle andre mennesker glade og gøre en hverdag bedre for nogen, som har brug for et boostrum. Og de nominerede er... Copenhagen Talks. Dyrk Nørrebro. Det mobile fikserum. Tag del. Skal vi se, hvem vinderen er? Det er det mobile fikserum. Det her det er en stor anerkendelse af stofbrugerne. Det er meget, meget svært for mig at sige, men tak til Københavns Kommune. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Stine King. Vi skal have kåret vinderen i kategorien Årets Sociale Engagement. Jeg mener ikke, man kan overvurdere de frivilliges betydning, fordi at være socialt udsat og opleve, at der er nogen, der hjælper en, det gør en enorm forskel. Og det nominerede er... Den Sociale Retshjælp. Lektiehjælpen for voksne i Akasjeparken. SUA. Socialpædagogisk udviklingsarbejde. Ungdoms Røde Kors. Besøgsvenner for sårede libyer. Vinderen i kategorien er... SPUA. Ja, wow, det havde vi ikke forventet. Tusind tak. Og Michael Livmos, tusind tak. Vi skal give en stor hånd til et par fyre, der hedder Ethanol fra Rap Politics. Vi skal have kåret årets frivillige københavner 2012. Årets frivillige københavner er Meltem Durukan. Er træner for U14-pigerne. Du er meget, meget aktiv og hjælper de øvrige ungdomshold, og at du hjælper med at bygge bro, og at du simpelthen involverer dig i løsninger og hjælper med de to kulturelle spørgsmål, som opstår i din bydel. Jeg vil bare sige tusind tak til alle dem, der har støttet mig. Du har fået 10.000 kroner med i prisen. Hvad skal de bruges til? Jeg vil bruge den lidt på mine piger og på lidt velgørenhed måske. Ej, du skal også beholde lidt selv, skal du ikke? Ja. Eller? Giv med stor hånd. Nu skal vi have noget fuldstændig fantastisk musik på scenen. Shaka Loveless! I har betjent en rigtig, rigtig dejlig aften. Tak for jer. Giv os en stor hånd.